Vi kører. Ja. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Fede finder funny boys i regulær shitstorm. Folk, jeg ikke kender, ringer og råber racist. Lennart Johansen fra dansktopbandet Fede finder funny boys fortæller, at han selv og hans band Fede finder funny boys er kommet i en regulær shitstorm. Fordi bandet har lavet et nyt dansktophit. Har den tæt? Der i lørdags kom ind på DR's dansktopliste, fordi hittet er et godt dansktophit. Desværre for Fede finder funny boys udkom Hottentot umiddelbart efter, at Statens Museum for Kunst valgte at fjerne ordet Hottentot fra deres kunstsamlinger. Så begyndte folk at ringe, som jeg overhovedet ikke kender, og så råbte de racister, der røget på. Jeg aner ikke, hvad det var, fortæller Lennart Johansen fra Fede finder funny boys til DR. Lennart Johansen fra Fede finder funny boys understreger over for DR, at der ikke er nogen racistiske bagtanker med bag sangen, men Fede finder funny boys overvejer alligevel at udsende sangen igen, bare med et andet ord. Vi skal bare finde på et andet ord, der rimer på godt. Forklarer Lennart Johansen fra Fede finder funny boys til den korte radioavis og fortsætter. Sangen går dig og mig imellem. Alt spiller godt. Lykken ligger lige for din Hottentot. Det kunne være, for eksempel Lock & Lock, fortsætter han. Og understreger, at man skal sende sin forslag til bandet på Fede finder funny boys. Det er en spur på senderen, jeg er ked af det. Til forslag til bandet på Fede finder funny boys, snabbel af yahoo.dk. På YouTube, hvor sangen i skrivende stund er blevet afspillet. Er reaktionerne anderledes positive? Hottentot, Hottentot, Hottentot. Fed titel, fed sang. Skriver Kasper Petersen, mens Skyline-ekspert kalder tonen catchy. Øv, at den ikke er på Spotify-opbevaren.